at that. God morgen og rigtig hjertelig velkommen til mandag den 10. januar. Vi skal lige op og stå, og så starter vi med at synge God morgen, min tøs. Så blev det mandag, og mandag er jo vores faste testdag. Og i den anledning, der tror jeg lige, jeg vil sende en
rigtig stor hilsen til alle dem, der fik 2 streger i dag, fordi jeg ved, I er mange, og I sidder derhjemme lige nu, og følger undervisningen så godt I kan derhjemme. Men jeg tænker, at det, som jeg vil pointere her, det er, at det bare er så godt, at I tager testen. Og så håber vi, at PCR'en den er negativ. Men altså, der er mange hjemme i dag. Men det er jo også det, som den test skal kunne. Vi skal synge en sang, der hedder Vintertid, og den har jeg fået lov til at spille til. Så, og vi er ikke så mange til at synge herinde mere, så synge godt med. Så vidt jeg har hørt, så er det en af de at synge ude i undervisningen. Der er en masse hvide og sorte der til. Ja, tak. Rigtig god dag. Vi ses i morgen. God morgen. God morgen.